Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. Vi er på landslejr, og vi skal ud og udforske legeinstallationerne i dag. Og det er vist noget med, at hver legeinstallation har en hemmelighed, så måske vi kan finde ud af, hvad den er. Så vi skal rundt i de forskellige landskaber nu, så lad os bare komme afsted. Vi starter i den bulrende vulkan. Så er vi ved den bulrende vulkan. Legeinstallation. Man skal scanne QR-koden. Så har vi den bulrende vulkan der. Så trykker jeg lige på den. Scan. Okay. Tillykke med dit nye badge. Kan du finde legeinstallationens hemmelighed? Måske. Der findes 4-5 hemmelige QR-koder gemt rundt på vulkanen. Hjælp hinanden med at klatre rundt og finde dem alle sammen. Jeg er alene. Så det blev bare mig. Jeg er faktisk lidt bange for at klatre. Så jeg skal være lidt modig nu. Landslejr temaet. Ej, det er jo seriøst farligt. Er det overhovedet her, jeg skal kravle? Der er en QR-kode derovre. Jeg har brug for, at du holder min telefon. Så kan jeg godt. Okay, måske jeg skal have en derop. Men så skal man sætte den på den anden side. Det er mega besværligt, det her. Så skal jeg have min telefon her. Ja! Jeg fandt nummer et. Skal vi bare finde resten? Ved du det? Vil du så ikke hjælpe mig? Nederst. Det er hernede. Tak, piger. To. Jeg ved ikke, hvor de andre er. Ved I, hvor de andre er? Okay. Nej. Og nummer tre. Ja, jeg klarer det ret godt, faktisk. Men kun med hjælp, fordi jeg kan ikke alene. Og hvor tror vi så den sidste er? Den er nok gemt rigtig godt, så der ikke er særlig mange, der kan finde den. Eller også er den lige der. Det kunne også være. Så fik jeg et guldbadge. Kan du se det, der kommer sådan en kant rundt om til det, som er guld. Det er det, der gør til guldbadge. Så skal vi videre. Så er vi kommet til den mystiske djungles legeinstallation. Lad os komme i gang. Så scanner vi. Åh, den scannede det hurtigt. Den havde ikke engang gået derned. Se, så har jeg fået det der badge. Så skal vi finde hemmelighederne for at få guldring rundt om. Der findes 4 hemmelige QR-koder gemt i junglens mange stammer. Kan du finde dem alle? Jeg har fundet en. Åh, det er uhyggeligt at gå på det. Jeg ved heller ikke, om det er minimum at gå på det. Der er også en derovre. Woohoo! Så har vi to. Herovre. Tror du bare, at det er minimum, man går rundt og... Det er en legeinstallation, der er ved at blive bygget, og så kommer den til at stå på sletten. Nå, sådan. Nummer tre. Over til nummer fire. Sådan. Nyt badge. Guld. Kom der lige det på der. Så. Nu laver vi også en stup. Så har røgvinderrapporten været. Så skal vi bare lige løfte selv. Videre. Så er vi landet ved legeinstallationen i den uendelige ørken. Hvis jeg kan finde ud af at finde min telefon i den rigtige lomme. Den uendelige ørken. Bum. Scan. Så fik vi det badge. Nu skal vi finde hemmelighederne. Åh, det er noget andet her. Savnet fortæller, at der er en hemmelighed i labyrinten, som kun få kan løse. Og så skal man finde et kodeord, som er skjult. Og så kan man skrive ind, hvad kodeordet er. Lad os komme i gang med det. Er der en start? Skal jeg bare gå? Åh, vent, der var noget derovre. Der er et N. Det er bare et N, er det ikke det? Skal jeg ikke bare finde nogle flere bogstaver, tror du? Står der ved? Der var en pil. Eller et E. Ved en. Åh, jeg tager det bare omvendt. Hed. Hed. Hold. Hold hed ved en. Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer ind i mit. Pis. Jeg fik brændt den ene fod lidt. Jeg har gjort det her helt forkert. Åh, der står alt muligt herinde.
Åh nej. Det første mod nord er noget, du kender. Det andet mod syd er sammen med venner. Det tredje mod øst er altid alene. Det fjerde mod vest er ørkenen sen. Hvorfor er jeg dummere end børnene? Det er jo ikke sjovt. Vedhold over vedholdenhed. Åh, jeg er dum. Åh, jeg er dum. Nå, vi skriver vedholdenhed herinde. Oh shit. Bum, så blev den guldfarve. Pisse fedt. Nej, mega fedt. Så kører vi videre. Hov. Jeg trykker på et eller andet. Vi kører. Okay, vi er nået til den næste legeinstallation, og det er ved den glitrende kyst. Lad os kigge, hvad vi skal. Derovre. Åh nej, lyden er gået. Men det, der sker på klippet, det er, at jeg scanner QR-koden ved den glitrende kyst og får det første badge. Og den hemmelighed, man skal finde der, er også en QR-kode, som man skal scanne. Og der skal man simpelthen være nysgerrig for at finde det. Og jeg er rundt og lede lidt ved de forskellige ting. Legeinstallationen virkede ikke rigtigt, så der er kun én af tingene på klippet, der virker. Men jeg fandt QR-koden sidst og fik guldkant. Woohoo! Så lyden den gik lige, fordi mikrofonen gik ud. Men nu har vi skiftet til en anden mikrofon, så nu burde det være godt igen. Og vi går til den sprudlende sump nu, tror jeg. Lad os komme afsted. Så landede vi foran den sprudlende sumps legeinstallationsskilt. Og der står her, at her i sumpen handler det om at tage en slapper. What? Skal jeg bare sove? Men hvordan får jeg så guld? Åh, har du tillid til, at denne knap giver dig hemmeligheden? Tryk på denne knap 10 gange, imens du og din makker tager en slapper. Okay. Åh, man skal være stærk. Nå, faktisk, jeg har sat mig i den her, så bliver det godt. Jeg har trykket på den første, så det bliver lige en snus her. Snus. Du skal bare være her i 40 minutter. Ej, kun 8 nu eller sådan noget. Det er ret svært, fordi man skal holde øje med det her hele tiden, så ikke man kommer til at sove over sig. Se, så er den på 60 nye sekunder. Vi er nået til 4. Runde 7 af afslapningens time. Det er mest kedelige indslag der. En. Ta-da! Så kom der guldkorn. Så kan vi gå videre. Okay, så er vi nået til de gådefulde grotters legeinstallation. Følg med. Prøv at se, hvis jeg faldt nu. Det ville være sygt pinligt. Okay. Der findes en gåde et sted i grotten. Hvad er svaret på gåden? Sådan. Så fik vi det mærke. Så skal vi have guldkant. Og så skal vi ind i grotten. Ej, der er flot herinde. Oh, vent, der er også noget her. Har intet lys og ingen luft. Ingen smag og ingen duft. Har ingen lyd og ingen krop. Ingen bund og ingen top. Bor under bjerg og stjerneskud. Og fylder tomme huller ud. Kommer først og dernæst atter. Ender livet, dræber latter. Nu tager jeg et billede af det, så går vi ud. Ej, det er så flot ud. Det gik jo elendigt. Jeg tænkte også lige på, om det var sådan noget rummet eller universet. Uendelighed. Mørke måske. Ja, det var mørke. Det var mørke. Klaret. Så skal vi videre. Okay, så er vi nået ned til den blomstrende engselinstallation. Og prøv lige at se, hvor flot den er. Okay, så har vi den. Så skal vi bare have guld. I den blomstrende eng findes der et ordsprog. Hvad er det sidste ord i ordsproget? Det ved jeg ikke. Hvad? Nu skal jeg ind og lege. Så får jeg lus nu. Courageous. Gæt, hvad der står. Courageous røgvenderviske. De elsker os. Nå. Det fandt jeg ligesom ikke rigtig nogen kode af. Åh. Jeg skulle bare kigge derud. Af alle verdens naturkræfter er der to, der overstiger dem alle. Regnvejr og børn. Det var bare et citat fra en træt mor. Jeg kan ikke
kigger lige, hvad det er, jeg skal igen. Hvad er det sit? Nå! Er det ordsproget? Så ordet var børn? Ja. Ordet var børn. Guld, guld, guld. Sejt. Der skete ikke noget. Vi har bare fået badgesen. Okay, så fik vi klaret alle lejeinstallationerne og fundet deres hemmeligheder. Så vi har fået guldbadges ved alle sammen. Mega fedt. Og det var egentlig bare det for den her video. Så mange gange tak, fordi I så med. Og jeg håber, at vi ses i vores næste videoer. Hej!